Så du kampen med i lørdags? Danmark mod Portugal. Vinder smadrer mig fuldstændig med et hat-trick. Ordentligt godt. Men til gengæld så Ronaldo nu scoret et frispark her. Ja. Stop! 2 sekunder lige. Hvad, mand? Hvad er det, mor? I bruger alt for meget penge. Nej. Får I ikke snakke hele tiden? Nej, fordi vores teleselskab, det er Telly. Telly, det er et online teleselskab. Så forbrugerne skal ikke betale for deres husleje og deres ansatte osv. Er det billigt? Ja, det er ordentligt billigt. Prøv at se Må jeg gerne se her. på det? Ja, okay. Det var så meget billigt. Ja, bare snak videre om det. Så kommer mor. Telly. Billigere end du tror.